三代目 Joachim Mongai 啊。三代目 Joachim Mongai。你觉得出 break 是不应该的吗？Du skal trække vejret, Jonas. Alt du alene i siden, og så gå ind i ham. Alt du alene i siden, og så gå ind i ham, Jacob. Yes! Træk ham ned, træk ham ned. Godt, Jacob. Fat baghovedet. Fat baghovedet, træk med benene. Træk med benene. Træk med benene. Ja, du er der næsten, Jacob. Du er der næsten. Træk ham ned på ryggen! Træk ham ned på ryggen! Op og sidde, Jacob! Op i maven! Op i maven! Godt, Jacob! Få en anden hug! Få en anden hug, Jacob! Jacob, få en anden hug! Arbejde på at få det venstre ben ud! Jacob, få en anden hug eller op i tømme! Godt, du har kørt sin gang, Jacob. Om til ryggen, om til ryggen, om til ryggen. Yes. Og så angrib halsen. Angrib halsen med din venstre arm. Yes. Yes, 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 yes. Luk, luk den, luk den, luk den, luk den. Jonas, hiv ned, Jonas. Hiv ned, Jonas. Hvad er din biceps? Gør det samme som før. Venstre arm skal ind under.